Goddag alle sammen, og endnu en gang rigtig hjertelig velkommen til mit køkken. I dag havde jeg tænkt mig, at vi skulle lave risotto. Og det kan jo godt være, at de fleste af jer er romsmestre i at lave risotto. Men det kunne også godt være, at der var nogle få, som tænkte, nej, risotto er det ikke en meget, meget svær ret at lave rigtig godt. Og det er det faktisk ikke. Jeg vil lave en super enkel risotto, en risotto primavera. Det betyder en forårsrisotto, det er jo meget passende lige nu. Og lad os lige kigge på, hvad der egentlig skal i sådan en. Og der skal selvfølgelig ris i vores risotto. I det her tilfælde arborio. Så skal vi bruge lidt fint snittet skalotteløg. Vi skal bruge lidt smør, lidt olie og en lille smule hvidvin. Og lidt senere parmesan og lidt mere smør. Og så skal vi bruge noget kogende bouillon. Og det kan enten være hønsebouillon eller grøntsagsbouillon, hvis man vil have det helt vegetarisk. Og fyldet i den her risotto er også helt vegetarisk. Jeg starter med at skære nogle gulerødder i helt fine tern. Det samme med nogle grønne asparges. Hold hovederne for sig. En gul zucchini bliver også skåret i fine tern. Og endelig vælger jeg nogle ærter, og så er vi klar til at gå i gang. Og vi begynder simpelthen med at komme lidt olie i panden. Og en lille bitte smule smør. Og så skal vores skalotløg i. Og de skal ikke tage farve. De skal simpelthen bare blive gennemsigtige. Så kommer vi vores ris ved. Og vi lader lige vores ris riste med et øjeblik. De skal bestemt ikke tage farve, men varmen åbner ligesom risen, så den kan tage imod bouillonen. Men først så skal den have lidt hvidvin. Og vinen lader man næsten koge væk. Og det er hele princippet med risotto, at hver gang man har tilsat væske, så lader man det næsten koge væk. Og så tilsætter man mere. Så begynder jeg at tilsætte bouillon. Og man kan ikke rigtig forlade en risotto. Når man først har sat den her proces i gang, så er man simpelthen nødt til at være over den hele tiden og røre i den. Til vores fyld vil jeg starte op med lidt smør i en pande og en lille bitte smule olie, så det ikke bruner. Og så kommer jeg først gulerødderne ved. De skal nemlig have længst. Og så hælder jeg lidt vand på. Og så kommer jeg i mine zucchini ved. Og det nederste af mine asparges. Og så er vi tilbage i risottoen. Den klarer sig helt fint. Krydrer vores grøntsagsblanding med salt og med peber. Og se, risottoen er jo slet ikke færdig. Det tager cirka 20 minutter. Og de her korn er stadigvæk alt for hårde. Og den er heller ikke afgivet stivelse nok.
Og det sidste, der kommer i vores grøntsager, er asparshoderne. De skal jo næsten ikke have noget tid. Og vores friskbælgede ærter. Og de skal også bare lige varmes igennem. Så det er jo meningen, at en risotto, den skal være våd. Italienerne siger, at den skal kunne lave en bølge på tallerkenen. Så det vil sige, at det er altså ikke sådan en stiv grød, man klasker op, og så står der simpelthen sådan en top. Den skal være næsten flydende. Nå, lad os lige se, hvor den er henne. Vi er simpelthen nødt til at smage på den. Yes. Nu er risen der, og nu skal vi til en meget vigtig proces, når man laver risotto. Den, der hedder mantecatura. Det vil sige, at man skal piske ost og smør ind i sin risotto. Prøv at se her. Og vi starter altså med parmesanost. Og det kunne også godt være pecorino. Men pas på med pecorino, fordi den er altså meget salt. Og så kommer der lidt smør. Jeg synes altså godt, den kan trække en lille smule mere bouillon. Sådan der. Dejlig blød og creme. Og så er det bare at tilsætte vores fyld. Og så var der risotto primavera, eller forårsrisotto. Ja, det er jo altså ikke en særlig svær ret, vel? Og man kan jo putte alt muligt fyld i. Man kan putte kylling, man kan putte skaldyr, man kan putte svampe. En risotto kan rigtig, rigtig mange ting. Og så kan den altså også smage rigtig godt. Altså, det er fantastisk. Alle de her små spæde grøntsager, de cremede ris, og så lige den der oste-smørblanding til sidst. Det bliver altså ikke meget bedre. Jeg håber, I får lyst til at lave en god risotto derhjemme. Pas rigtig godt på jer selv. Og velbekomme.